Hvad så? Det, til at starte med, så vil vi lige snakke om, altså hvilke konsekvenser har produktionen af vaniljekranse? Og det sidder jeg tænker, hvilke konsekvenser har det? Det fortæller jeg nu. Godt. Så har vi lige dykket ned i, hvad der egentlig ligger bag de lækre småkager. Godt. Man kan sige, at produktionen af ingredienserne til vaniljekranse, det kræver mange forskellige ressourcer, det ved man jo godt, det gør. Du ved, hvede dyrkes med store mængder vand. Og gødning, mener jeg. Og pesticider, du ved, så det kan skade miljøet ret meget. Du ved, sukker, det kommer ofte fra sukker. Gør det for det meste, ikke? Hvor dyrkningen kan føre til, du ved, afskovning. Og sådan udtømning, hvad det hedder af jorden der. Og så er der vanilje, en arbejdskrævende og afgørende afgrøde. Det er ofte dyrkes i tropiske områder. Og det kan have jo meget store konsekvenser for biodiversiteten. Jamen, og så er der jo for det andet, så er der jo næringsstofferne. Vaniljekranse indeholder jo mest af alt hvedemel, sukker og smør. Og så er de jo fyldt med kulhydrater og fedt. Og så mangler de lidt vitaminer og mineraler. De er altså ikke ligefrem næringssalte. Stætte og kan bidrage til en ubalanceret kost, hvis man spiser dem ofte. Så ja, det er lidt om næringsstoffer. Ja. Der er også det med energiindhold, og det er jo noget, I tænker, hvornår kommer det? Det kommer nu. Energiindhold, vaniljekranse, de er meget små, men de er meget energi til det. Altså sukker og smør, de giver dem sådan et højt kalorieindhold, og det kan jo hurtigt blive for meget, hvis man ikke holder det lidt igen. Og så er der jo det med blodsukker. De indeholder meget sukker, som hurtigt får blodsukker til at stige opad, og så falde hurtigt igen. Og det kan give træthed, sult og i længden øge risikoen for livsstilssygdomme, som type 2 diabetes og sådan noget. Ja. Yes. Og ja, nu vil de gå videre til. Så indgår det hævningen, du ved. Altså småkagerne, de kræver ofte, du ved, med. De hæver ofte, de hæver ofte med bagepulver eller natron, altså for det meste, ikke? Det er sådan en lille detalje, men altså kemisk fremstilling af hævemidler kræver energi og bidrager til CO2-udledning, og det er jo det, som også er en stor konsekvens af vaniljekranse. Og så tænker I jo nok, hvad betyder det hele? Ja, bag en hyggelig småkage der gemmer der sådan nogle miljømæssige og sundhedsmæssige konsekvenser. Dyrkningen belaster naturen, og de høje niveauer af sukker og fedt kan påvirke kroppen negativt. Derfor er det bedst at nyde vaniljekranse i små mængder, så man ikke spiser mange, som en del af den søde julestemning, men ikke som en daglig vane, så man ikke bare spiser det hver dag. Ja, og så har vi været lidt om, du ved, tilsætningsstoffer, og der er det vaniljekranse, du ved, de kan indeholde aromaer, altså konserveringsmidler, synetisk vaniljen, ja. Og de stoffer, de er typisk sikre, men kan afgive allergiske reaktioner hos nogle, altså. Det er jo sjældent, ikke? Og jeg vil nok råde dig til at tjekke den her ingredientliste, hvis der man vil undgå dem, og ikke dø af det der. Ja, så har vi jo så noget om mængdeberegning, og der tænker vi jo cirka 50 kalorier per kage. Kan en håndfuld hurtigt løbe op i, altså man kan hurtigt få 50 kalorier, hvilket gør det nemmere at overantage. Så derfor skal man ikke spise så mange, fordi det hurtigt bliver for meget. Yes. Og konklusionen det er, at vaniljekranse det belaster miljøet. Det indeholder mange kalorier, kan påvirke helbredet negativt ved at nyde dem med en måde som sjældent, altså nyde dem på en måde som sjældent juleforkælelse, men ikke hverdagsbrug. Det vil jeg ikke råde dig til. Og det var så kemidelen. Og det var så alt fra Abo. drengene.